Diablo. Hele Sydfyns Radio. Ja, god fredag. Lige om lidt er det weekend, og det er jo altså afslutningen på arbejdsugen, eller praktikugen, som det jo også har været for de tre unge mennesker, der nu er på besøg her i studiet. Mathilde Larsson, praktikant fra Isøskolen, Nikolaj Bavnkilde fra Ransovs Mindeskole, og så Maja Hansen, også fra Isøskolen. Godmorgen og velkommen til alle sammen. Tak. Skal lige sige, det er jo ikke første gang i studiet, men det er første gang, I er ved mikrofonerne. Det har været en travl og spændende uge. Grunden til, at jeg har inviteret jer i studiet, det er fordi, I skal fortælle lidt mere om rygning her om lidt. Det er noget, jeg har undersøgt hele ugen, der med, hvorfor folk ryger, og hvad der er skadevirkninger med det, og så videre. Men først, altså, hvordan har ugen været for jer? Altså, den har været fed, fordi man ligesom har kunne se, hvordan en lidt anderledes arbejdsplads er. Men er der noget, sådan, der er kommet bag på jer? Altså, så man tænkte, det vidste jeg alligevel ikke, at det var sådan, det var. Altså, det er vildt, hvor meget teknik, der er bagved det. At hvordan det hele kører rundt. Og hvor meget man skal undersøge for at kunne lave et meget kort klip, ikke? Så der er rigtig meget bag det, man går og laver. Ja. Og jeg ved, Mathilde, du har jo været sådan lidt det der med at skulle tale ind i en mikrofon i offentlighed, mens der var en masse andre, der hørte dig. Så det var sådan lidt grænseoverskridende, ikke? Jo, jeg synes, det er lidt akavet. Det er det altså også. Jeg ved ikke, om man nogensinde vender sig helt til det. Og så er I jo altså arbejdet på featuren om rygning. Og jeg ved, det har været lidt sjovt, at I har været ude. Det er jo det greb, man kalder voxpop, hvor man stiller det samme spørgsmål til en masse forskellige mennesker, og så klipper man det så sammen. Og lige præcis rygning og unge, det var sådan lidt svært at forsvare, fordi der var mange, der måske ikke var helt trygge ved at være med. Er det rigtigt forstået? Ja. Ja, altså der var mange, der måske ikke ville svare på det. Ja. Fordi de synes, det var lidt... Så normalt så kan man sådan i løbet af en halv times tid få mange svar, men det tog jeg væsentligt længere tid, fordi der var ikke så mange i målgruppen, som havde lyst til at svare på det der med, om de røg. Nej, det var også svært at få fat på nogen midt på dagen, ja. Fordi at de altså var i skole eller, ja. Eller sådan. Nå, vi skal jo høre resultatet af jeres anstrengelser lige om lidt, nemlig jeres feature om rygning. Men inden da, mere den god morgenmusik. Her er det Anton og Thor. City Boys er klar med Glemme mig. Kun for mig. Jeg besøger studiet af ugens tre praktikanter her på Diablo. Det er Mathilde, Nikolaj og Maja, der jo altså har arbejdet flittigt med en feature om, hvorfor det er en rigtig dårlig idé at gå i gang med at ryge som ung. Den skal vi høre om lidt. Men inden da, altså nu er erhvervspraktik. Ideen er jo, at man sådan kan komme lidt tættere på at finde ud af, hvad man gerne vil senere i livet, og måske endnu mere vigtigt finde ud af, hvad man overhovedet ikke vil, når man har prøvet det. Og nu har jeg været sådan i medieverdenen i uges tid. Får vi glæde af jer senere i branchen? Er det en vej, I kunne tænke jer at gå, eller har I fået... Var det rigeligt? Altså, jeg synes, det var rigtig spændende, det der med også at komme mere ind bagved det, og finde ud af, at det blev meget mere bare end at stå og snakke i en mikrofon, altså. Ja. Ja, jeg synes også, det har været mega fedt, og det... Og jeg interesserer mig også for sådan noget her, og det er helt klart med i mine overvejelser. Ja. Ja, jeg kunne også godt finde på det. Der er meget lave. Det er sådan meget forskelligt, hvad man sådan kan tage sig til. Så det er fremtidens værter, måske her på Diablo, vi har i studiet. I har i hvert fald gjort et rigtig godt stykke arbejde. Nu skal vi høre jeres indslag om rygning. I en periode gik det godt med at holde antallet af unge rygere nede. Men de seneste år har tallet været stigende, trods alle skræmmekampagner og advarsler. I dag ryger en tredjedel af unge, hvor der for 10 år siden kun var en fjerdedel, der røg. Ifølge Sundhedsstyrelsen er der sket en stigning på 16% de seneste år blandt de unge. Hvad er det egentlig, der sker med vores krop og vores lunger, når vi ryger? Vi har spurgt lægen Niels Kjær fra Kræftens Bekæmpelse om, hvad der egentlig sker i vores krop, når vi ryger. Er det mere skadeligt for unge, end det er for voksne? Altså, jo før man begynder at ryge, jo større risikoen for, at man bliver afhængig. Og der er også, når man ikke er fuldstændig udvokset, så er ens væv mere påvirkeligt. Så ja, det er farligt at ryge, når man er ung. Hvad gør det for vores krop? Altså, tobaksrøg indeholder flere tusind forskellige kemiske stoffer, og over 50 af dem er kræftfremkaldende. Andre de ødelægger selve lungevævet, altså ætser det. Så på sigt, så, når cellerne de deler sig, så opstår der fejl. Og så over nogle år, der kan gå 50 år, så lige pludselig så har man en eller anden knude eller en tumor et eller andet sted i kroppen. Hvordan påvirker smøgerne vores fremtid? Hvis man ryger gennem hele livet, så er der altså faktisk 50% risiko for, at man kommer til at dø af rygning. Hver tredje af dem, som dør af kræft, de dør på grund af rygning. Og påvirker det, hvor lang tid vi lever? Ja, folk, der ryger gennem hele livet, de lever i gennemsnit cirka 10 år kortere end dem, som ikke ryger. Og hvis vi kigger på hele Danmarks befolkning, det er en af grundene til, at Danmark har en kortere gennemsnitlig levetid end for eksempel de andre nordiske lande. Nu ved vi, hvor skadeligt det er. Netop derfor er Sundhedsstyrelsen hele tiden ude med nye kampagner. For eksempel den aktuelle online-kampagne, But Why? Hvor du gør skrin med dem, der tror, det er sejt at ryge. Der er altså plads til en til, der ryger fedt. Fedt? Ej, så vi
gerne vil lave det, jeg ryger. Men hvad siger de unge selv til rygning? Vi har været på gaden i Svendborg og spurgt andre unge mellem 15 og 25 år om deres rygevaner. Vi starter med at spørge, ryger du? Jeg har prøvet, ja. Okay. Jeg ryger lidt til en smule i hverdagen. Ja. Ja. Nej. Vi spurgte også, hvor gamle de var, hver gang de prøvede at ryge. Var de over eller under 16? Jeg var over. Under. Det var før. Siden jeg var 14. 16. Og til sidst spurgte vi, vil du gerne stoppe? Ja. Jeg har været stoppet 3 gange. Måske. Nej. Men nu hvor vi ved, det er usundt, dyrt og svært at holde op, hvorfor er der så mange, der bliver ved med at ryge? Og hvorfor siger de voksne til os unge, at vi skal lade være, når de selv sidder og pulser? Det er fordi, det er dumt, det er dyrt, man lugter, det koster mange penge, og man dør af det. Men du ryger jo selv. Det ved jeg da godt. Men så er der heller ingen grund til, at han gør det. Sådan lød jeres feature, altså det er rigtig godt arbejde. Mathilde Larsson, Nikolaj Braunkilde og jo altså Maja Hansen. Tak til jer alle tre for godt arbejde og en god feature. Og god weekend. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.